Nå. Det var godt, Mathias. Ja, du skulle til paddelukken, ja. Det var fedt, du ja, ja, men altså, du ved, du ringer bare, altså, når du skal køre sig ja, ja, men... Altså, de store kanoner, altså, hvis de skal ud og røre sig, så... Nu skal du så også hente mig igen, nu, kan man sige. Nej, det... Det havde jeg så måske ikke lige set komme. Nej. Okay, og du skal så hentes... Jeg synes, efter... taxa, jeg hader at køre i taxa. Nej, jeg synes faktisk, det er at komme anstigende i et par jeans, når du skal have et en meget, meget fint lille arrangement med mig. Du skulle være taget på chefen i tomorrow på. Så har du også fundet ud af, at du ikke får... hvad enten det er venstre og højre, eller begge sidets hævelse af bitestitler, for eksempel. Ja, du har ret. Det er meget, meget bedre for dine bitestitler i det hele taget. Men altså, hvorfor altså, fanden kommer du i shorts? Altså, det er fordi, jeg skal spille paddle for fanden. Ja, men altså, jeg troede faktisk, du havde et vist niveau. Ej, alligevel. Altså, der er offentlig Jesper, ikke? Og så er der Jesper i håndboldhallen, hvor han lige... Jeg må godt se lidt jysk ud, og det gør du meget godt, og sådan noget, men altså... Jeg kunne jo måske godt have spillet paddel i et par S&T-bukser, men ja, det vil jeg ikke gøre. Nu skal vi høre. Nu vil jeg alligevel sidde sammen. Jeg har fået sådan en her. Det er en hæklet pose. Ja. Det er sådan, vi fylder 10 år. Ja. GoMore. Og jeg skal forberede en tale. Og medarbejderne, de har fået lov at stille mig spørgsmål, som jeg kan besvare. Og det var egentlig meningen, at jeg ikke skulle kende spørgsmålet på forhånd, men jeg blev sgu simpelthen så nervøs, så jeg sagde, at I er nødt til lige at printe dem ud og give dem til mig. Hvorfor det? Jamen altså... Ej, det er lige bare, hvis det nu er pinligt. Det er pinligt. Okay, den er... Hvad nu? Hvorfor er GoMore en cool virksomhed? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Sådan helt skarpt. Ja. Men det er fordi, det vi hjælper mennesker med, det er noget, verden har brug for. Vi gør verden til et bedre sted for at sige det. Det er ikke så tit, jeg kan få mig til at sige det. Men prøv at høre, når man deler som ting, så får man gode oplevelser, og man mærker, at man gør noget meningsfuldt. Det er bare i sig selv cool. Og så prøver vi så derudover at være så cool, altså i betydning menneskelig, at vi ikke bliver alt for kommercielle i vores udtryk, så vi på en eller anden måde også efterleve de værdier, vi mener selve forretningen, altså det at dele som ting står for. Men altså, det er jo fordi, det vi laver er en god ting, og der føler jeg mig heldig nogle gange, at jeg tilfældigvis fik den idé sammen med nogle andre at gøre det, og ikke noget andet, som, fordi det kunne godt have været noget andet, man var inde med at lave, som bare ikke var lidt så cool. Det er jeg enig i. Det er mega cool. Altså, kun GoMore er jo, altså vi hjælper mennesker med at dele biler, og vi mener, at det kan være godt for planeten, og det kan det virkelig også. Men vi er også jo et consumer-produkt, kan man sige, først og fremmest. Vi skal nemmere at bruge for forbrugere. Og det er også det, du som investor, når jeg ser på den portefølje, du har, har været særlig god til at spotte. Altså gode consumer-produkter, produkter, der kunne være succes blandt, for at sige, almindelige private forbrugere. Er det, du bliver ved med herfra? Eller tænker du, nu stopper du, eller tænker du engang, så skal du ind i noget helt andet? Og jeg troede faktisk, du havde gennemskuddet som filosof og en af de skarpeste partner og kammerater, jeg har. Så troede jeg faktisk allerede, du havde gennem for lang tid siden, havde gennemskuddet, hvad det egentlig er, jeg investerer i. Men det kan jeg høre, du overhovedet ikke har. Er det mennesker? Ja. Det er nemlig mennesker. Fordi jeg investerer ikke consumer brands, eller dimser, eller sites, eller serviceydelser. Jeg investerer i mennesker. Jeg investerer i mennesker, som jeg... jeg kan fornemme, vil noget, kan noget, har et godt formål, har tænkt nogle gode tanker og sjov at være sammen. Så det er det, jeg prøver. Så er der jo små investeringer i løbens hule, men der har også været nogle store investeringer udenfor. Ja. Uden for løbens hule. Blandt andet dig jo i GoMore, ikke? Så det er faktisk det, jeg gør. Og fortsætter du med det? Jeg tror jeg sgu ikke. Skal det være lidt mere paddle, ja. Lidt mere sundt? Jeg går ind i min, jeg er ud af min prime og ind i det gode liv, som jeg kalder det. Og det gode liv for mig nu, det er at neddrosle min portefølje i naturlig tempo, som betyder, at når der kommer en exit, så ryger den, og så kommer der ikke nye ind i trakten. Det er den ene ting. Den anden ting, det er at bruge mere tid på mig selv. Det har jeg sgu glemt. Spise sundt, drikke sundt, dyrke motion,
få en god søvn og at være sammen med nogle mennesker, som, som giver mig noget, som siger mig noget, som jeg har det godt med. Selvfølgelig primært min familie og gode venner. Og, og så rejse og opleve gastronomi og kultur. Og leve et liv på mine præmisser og ikke så meget på mine forretningers præmisser. Ja. Hvad kalder man øvrigt en gris på Mars? En Marsbar? Nej, en marsipangris. Et marsvin. Fuck, det var sjovt. Det er jo egentlig meget sjovt. Hvordan fik du de første investorer ombord? Lad os så rephrase det. Hvordan fik du mig ombord? Hvad var det, der skete der? Hvem kontaktede hvem? Ja. Kan jeg godt huske det? Jeg kan også godt huske det. Altså, det er lidt sjovt, det var, at det skete. Jeg tror, det var en januar måned for faktisk 10 år siden nu. Mm. Der havde jeg lige sagt til dem, som, som var, var partner i GoMore på det tidspunkt, at hvis jeg nu kunne finde penge, en investering, og vi kunne gå fuld tid, om de så var med på det. Og det, det fik jeg dem så overbevist om, at, at det var en god idé. De var i hvert fald med på den. Og så samtidig med, at vi gik i de overvejelser, så fik jeg en mail fra en, der hed Jesper Buch, som boede i Spanien. Og når jeg googlede ham, så stod han i sådan nogle lidt altså fancy t-shirts foran dyre biler og sådan noget. Jeg havde købt 3 t-shirts i Thailand. Det var sådan de samme, jeg brugte hver dag. Rimelig vild type, ham der. Han havde, jeg tror faktisk også, du havde udgivet, du havde lige udgivet en bog. Kick-ass, ikke? Jeg tænkte, okay, ham skal jeg lige lære at kende. Og så spurgte jeg mig omkring, ikke? Og så var der flere sådan, wow, Jesper Buch. Har han skrevet til dig? Det skal du fandme, altså. Det skal jeg svare på, det der. Fedt. Og svarer selvfølgelig. Du havde fået øje på også, fordi altså GoMore eksisterede sådan en meget tidlig version der, som hjemmeside. Ja, det kan jeg lige, den tager jeg lige ganske kort. Ja, okay. Altså, jeg fandt jer, fordi jeg sådan søgte rundt. Mm. Og igen, jeg havde allerede opbygget det der dealflow, så jeg kontaktede egentlig ikke rigtig folk, men jeg så det site der og tænkte, det der, det er fandme smart. Så skrev jeg, og så fandt jeg ud af, at I var deltids. Og så var det så, at jeg spurgte, hvad skal der til for, at I går fuldtids? Og så sagde du 2 millioner, tror jeg. Sagde du det? Jo. Så det vil jeg gerne komme med. Hvad får jeg du, med dem? Så sagde du, det vil du gerne give, hvis du kunne få hele selskabet. Så sagde jeg, hvad kan jeg få for det? Så sagde du cirka 10, og så endte vi på 20. Ja. Og det var det. Og ja, jeg tror stadigvæk, jeg har en 13-14% tilbage. Ja. Og meget, meget glad. Altså virkelig, virkelig en fed rejse. Mm. Fed rejse. Ja. Hvad er de bedste lifehack? Det er at spise hvidløg, hvis man skal sove om aftenen. Nå. Det er natur- og sovemedicin. Mener du det? Mm. Men presser du så ud i noget vand, eller koger det? Du skal tygge det. Det er lidt ubehageligt. Du kan godt spise noget andet sammen med det. Nå, vildt nok. Ja, det... Og du får også lidt, altså ligesom du kan blive slået ud af alkohol, men det er jo ikke sundt at, at drikke alkohol. Så får du lige sådan en knytnæve også, og du lige ryster lige lidt på hovedet, ikke? Nå. Ja, det er, og så kroppen den falder i ro. Hvidløg, det er et vidunder middel. Generelt. Du skal prøve 6, det er fandme godt. Det har jeg altså ikke prøvet endnu. Nå. hvad laver du inde på dit kontor, når dørene lukker, og ingen kigger apropos? Okay. Jeg har fået sat, der er sådan nogle vinduer over døren. Der har jeg fået sat sådan noget materet plastik over, så man ikke kan se ind. Klart. Fordi hele ideen var, at jeg skulle kunne lægge mig og tage en lur. Nå, gang, ja, fair nok. Det har jeg så kun gjort én gang. Og der kunne det i øvrigt ses, og det synes jeg var lidt pinligt. Og så har jeg ikke gjort det siden, når jeg har haft det kontor i 3 år. Prøv at høre, skal du med ind og spille? Det er ikke badminton jo. Det er paddel. Okay. Har du nogle sko med eller noget? Jamen altså, kan jeg ikke spille i... De der. Fanden går i jeans. Jamen det gjorde vi da i 90'erne. Du skal i noget shape new tomorrow, det er jo helt vildt det der. Ja, ikke noget... Jamen, altså, jeg er sgu for gammel, altså. Nej, du er sgu ikke for gammel. Skal jeg lige ud og spille paddel her?